løber efter hjælp! Der er en ambulance på vej. Bare rolig. Jeg har en plads og min taske. Her, tæt på. Nå, hvad er der foregået her? Alle sammen, helt roligt. Ja, kom, tak for hjælpen. Ja, kom her, lille ven. Nu skal du op og ligge. Ja, vi må skynde os afsted ind til hospitalet i en fart. Hallo her. Hjælp mig lige med smækken. Ja, vi har et hundebid. Det er meget alvorligt. Så, bare roligt. Det her, jeg har styr på det hele. Nu lytter jeg lige lidt til dit hjerte. Ja, det er fint. Nu får du også en lille bandage på. Kan du mærke, at det allerede begynder at virke? Rolig. Jeg er helt styr på den her sag. Tonight, if I'm not